En Mark. Hey Jonas. Jeg er ridebane. Har du reddet? Aldrig. Hej Mark, lidt fersken med flødeskum fra 80'erne, når man ikke har råd til andet. Hej Linda. Coconut. En firkant. Hvad? Det er sådan en rigtig coconut. Gem kokosnøden i Mark. Ej. Eller hvad? Er du en drillepind? Gem kokosnøden for Mark. Kokosnøden skal gemmes inde i firkanten. Det er derinde. Bedst gemte kokosnød vinder. Mark kommer og leder efter kokosnøden om 20 minutter. Tiden starter nu. God fornøjelse. Jo, tak du. Det er sjovt. Okay. Spændende. Ja. Har vi en rive? Her er det jo i virkeligheden lidt en undersøgelse af, hvor dygtig Mark er til at løse en opgave, ikke Maja? I fik 20 minutter til at gemme en kokosnød for mig. Den skulle så bare gemmes inde i firkanten. Og så vinder man egentlig, hvis man har gemt den så godt, at jeg er meget lang tid om at finde den. Mm. Så enkle er reglerne. Hvem skal vi først se gemme en kokosnød dygtigt for Mark Lefebvre? Vi skal først se Tobias og Linda, som går lidt forskelligt til værk. Så en af dem bruger jo psykologiens forunderlige verden, og der vil jeg sige, det er der ingen skam i at falde for. Jeg tænker, at man er nødt til bare at gemme den almindeligt, og så bagefter snyde ham. Hvis man nu snyder det lille dumme menneske, der skal måske ikke så meget til, hva'? Jeg føler, den er der nu. Jeg vil selv have vanskeligheder, hvis jeg skulle finde den. Hej, Linda. Hvad så? Så må du lige holde øje med, hvordan det går. Er du god til at gemme ting sådan generelt? Jeg er fornuftig til det, synes jeg. Har der været en hest herinde, eller hvad sker der? Det er jo en ridebane, ikke? Hov, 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 hov. Der er jo mange firkanter her, Mark. Jeg tænkte virkelig ikke, han var så dum, som han så ud. Hvor er du? Jeg tror, han har trådt på den 3 gange efterhånden. Det er fuldstændig magisk, at han tror på noget som helst, jeg siger. Kom nu. Nu er i gang. Mark, jeg synes, det ligner lavere. Nu synes jeg også snart, han har lidt nok, ikke? Mark! Kom så! Satan! Ej! Hold da kæft! Hold da kæft! Den er inde i firkanten, og jeg giver dig en ting til. Du har også trådt på den allerede. Så hvis du bare var blevet der, så kunne du have sparet dig selv. En gevaldig rundtur. Vi ses, Mark. Hold op, jeg er sådan helt våd. Altså, det kan man måske ikke se, men den er altså sjaskvåd. Det bliver vigtigt med det der. Jeg skulle faktisk også lige håndlede lidt. Au, for helvede. Du må godt glemme for det, Mark. Du har gjort det godt. Så det er jo typisk, at der i en opgave er mindst én deltager, så får mig til at sige, nej, hvor du skuffer mig. Og det er så trist, at jeg er nødt til at kigge til venstre og sige, alt, hvad der skal til, er sætningen. Der er jo mange firkanter. Og så spænder Mark mod horisonten. Jeg troede ikke, han ville være så nem. Men det er også første gang, det faktisk lykkedes mig at få lidt ondt af dig. Det må jeg sige. Mark, hvad er tiderne for vores første 2 deltagere? Jamen, jeg fandt Tobias' kokosnød efter 8 minutter og 30 sekunder. Men efter jeg på alle måder knækker Lindas psykiske spænd, så finder jeg kokosnøden efter 10 minutter og 12 sekunder. Ja. Yeah. Vi mangler at se Simon Talbot, og der er mit spørgsmål så. Mark, er du også pissegod til at finde hans kokosnød? Nej. Træk en gammel sweater.
Hvad har du lavet, din dumme unge? Du kan bare gå i gang. Jeg er led. Men for helvede! Der er ikke nogen firkant! Du er så stresset, Mark. Hvad er firkanten? Du kan lede alt det, du vil. Du finder aldrig den eller din værdighed. Ja, det var en god... Jeg prøv den løsning. Jeg tror, det er den. Hvad står der i opgaven, Mark? Ja. Hvad står der i opgaven? Er du mobile bag? Du knækker mig ikke, Mark. Så er vi på 58 minutter. Jeg kan ikke kende den. Nej. Så er det jo det. Tid. Nå nej, den kører videre. Du er det pimp, bro. Du får den ikke.